Velkommen til Arne og Glinde 3. Her har vi Glinde. Hvordan går det, Glinde? Det går også fint. Synes du det? Jamen. Og selvom jeg knaser dit dækkehoved. Jamen. Nå. Hvad med dig? Arne. Jeg synes, det går udmærket. Min mormor døde i en elevator her i går. Men det er bare, hvad der kan ske sådan. Det var bare sådan... Sådan går det bare. Det er pisse, altså. Hvor vred jeg ved det godt. Ja. Men du er også et menneske. Yes. Sådan er det bare. Jeg hedder Arne. Nej, Jeg hedder det var Glinde. Glinde, det er rigtigt. Jeg hedder Glinde. Nå. Men hvad er der så sket i dit liv for nyligt? Ikke så meget. Jeg ved ikke helt, hvor vi er henne, men det må vi jo nok finde ud af. Vi er på... Det er fandme ikke i orden, Simon. Glinde. Arne. Nu har vi så Glinde. Han fører an. Her har vi Bitte Vose. Bitte Vose. Hvem hedder ja. Nå. Ja. Men lørdag, Simon. Der har Der Arne jo fødselsdag. Ja. Og der er bacon food challenge. Måske, hvis vi får 5.000 subscribers, eller 5, så er det fint nok. Og så 40.000 views på den her, eller det er fint nok med 200, men ja, det er sgu. Det er chatting med spindelsvæv over det hele. Det er fint nok. Det er Så træls. spiser vi bacon. 1 kilo bacon. Hver. Nej. Jo. Okay så. Og så drikker vi mælk til. Og mælken, det kaldes baconflex. Vi er på Mars. Nej! Vi er på Mars. Det er så vælter vi det der træ. Fordi at som I kan se, så driller det rigtig meget. Hej! Se, Det det er Madame Sø. Ja, det er Madame Sø.